Hej alle sammen, velkommen til vores YouTube-kanal. Jeg hedder Eda. Så i dag vi skal lave en Labubu unboxing lige her. Vi har dem i forvejen, nu ligger vi dem her. Så nu skal vi åbne dem der. Eller så hvad skal vi begynde med? Den der. Okay. Jeg åbner den. Jeg får en eyeliner. Jeg går lige nu. Jeg aner ikke, hvad for en det er. Det der, når jeg har fået. Må jeg åbne? Jeg fik kuku! Ej, det var det, jeg kunne. Vi fik begge to kuku! Kuku! Jeg elsker kuku! Altså, real det der. And real. Kan jeg se dem her? And real? Nu fortsætter vi. Hvad for en til vil du nu? Den. Okay. Så flytter den på. Så. Er der pose i den? Jeg vil ikke se den, før du siger åbne øjnene. Nå, det er noget nyt. Jeg vidste godt, det er noget nyt. Det der pose ligner anderledes. Ja, den der har jeg set. Ej, det er nogle søde farver. Okay. Nu skal jeg lukke øjnene. Så jeg håber, jeg får en secret. Eller? Hvad er secrets? Det, kender du den ikke? Jo. Jeg kan ikke. Hvordan åbner man den? Den er svær. Den bindt til en knude. Er den bindt til en knude? Må jeg åbne? Nej. Sådan. Hvordan? Så. Okay. Og sådan. Er I klar? Ja. 3. Hold på, den er blød, den der. Hvad fanden har jeg fået? Må jeg åbne? Må vi? Hør. Hvorfor har vi det så? Hvorfor får I det samme? Jeg ved hele tiden. Ej, det er også det, min kusine har. Ja! Så, nu vil jeg gerne den der. Ja, også mig. Jeg er lidt nervøs. Jeg vil have en secret. Jeg har ventet på en secret, men jeg får en ikke. Jeg ved ikke, vi får en secret. Er det svært for secret? Det er meget svært. Nå, jeg tror, det var ligesom den der. Det er den der, så den kan være tør. Der var her i. Okay. Der er ikke kort i. 3. Min er en gang. 2, 1. Må jeg åbne? Jeg kunne også ønske, men den er cute alligevel. Ej, mor. Den er pink over det hele. Den har pink øjne. Jeg vil have en kamera. Ej, den er cute. Må jeg godt lige se den? Må jeg se den? Jeg vil gerne have en sådan der, men det kan jeg ikke. Se, mor. Jeg troede, man kan bedre se mig for. Og så har jeg fået den der. Så nu vil jeg have den der. Ja, også svart. Hvor mange har vi set, har vi fået? Vi har fået 3, så nu mangler vi 1 mere. Jeg kan godt lide at åbne den. Så det er den sidste Labubu. Ny igen? Det er den sidste. Det er en ny version. Du har også? Nå, men jeg begynder at få mange nye versioner. Den er bindet til en knude. Så 3, 2, 1. Jeg håber, jeg får. Og jeg får Dada. Okay, nu åbner jeg min. Please be secret. Må jeg åbne? Må jeg? Please. Du må godt. Du må det.
troede, det var secret. Jeg kunne ønske mig en secret. Ej, se, det gør sådan der. Jeg kan godt lide sådan nogle her. Det er min Labubu. Nå, jeg lægger den der. Det er min Labubu. Ej. Så det var gamle Labubu, og det var nye Labubu. Eller hvorfor får vi det samme? Ja, måske vi er tvillinger i det. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor vi får det samme. Jeg ved ikke. Det er, skal vi ikke sige navn? Det er, hvad hedder det? Er det Loyalty? Loyalty, Kuku, Dada, Baba. Så kan jeg sige dem. Og så kan jeg, så har vi Sisi og Soy Milk og Lychee Berry og E. Vi har også fået noget andet, men vi kommer til at pakke dem op. Ja. Så skal jeg tage den i. Sådan. Nu tager jeg den lige. Ja, også mig. Ej, hvor er det cute. Okay, må vi tage dem? Så. Ja, det må vi gerne. Det ligner en hund, der har ønsket mig. Det ligner Milo. Hold op. Den er dejlig. Vent altså, jeg kan lige vise noget. Ej, prøv at se øjnene. Der er også kort. Jeg kan se, der er også kort på. Der er kort på den. Ja, så kan vi se, hvad man har. Ej, jeg var ved at få gåsehud. Så det er mine ting. Jeg var ved at få gåsehud. Og så jeg kan vise dem, hvor mange jeg har. Det der ligner en kanin, det der. Er det ikke en kanin? Men de har ører. Altså, hvad er det der? Det kan man skifte ansigt. Så det er mine ting. Så det er mine ting. Så venner, jeg synes det er meget mærkeligt, at vi får det samme. Er vi tvillinger? Ja, hvorfor er I det? Jeg synes, vi er heldige. Ja, det synes jeg også. Men så tak, I så med. Like og abonner vores video. Ja, kan I have en rigtig god dag. Ja, vi ses.